Delidrop er en oceansk iværksættervirksomhed, som sammen med ciderproducenten Decideret Cider vil gøre noget ved de omkring 5 millioner kilo æbler, som hvert år rådner i de danske haver. Så mellem den 5. og 18. oktober kan du indlevere 20 kilo æbler i bl.a. butikken Rå Aarhus i Badstuegade, og som tak senere på foråret hente din flaske Decideret Oceansk Cider. Hvad er ideen med, at aarhusianerne kan komme og aflevere deres æbler og få cider tilbage? Jamen, det handler lidt om at have god samvittighed, fordi vi ved bare, at der er rigtig mange haveejere her i Aarhus, som har æbler. Men vi ved også, at det er svært at få tiden til at lave æblegrød, æblekage og æblemost, fordi det kræver, at man skal gøre noget andet end at bare samle dem op. Så det vi tænkte, det var, at hvis vi gør det enkelt for aarhusianerne, at de skal bare komme med æblerne, og så sørger vi for, at cideren kommer retur til dem i foråret, når den er blevet lavet af Decideret Cider fra København. Så det er egentlig tanken at gøre bæredygtighed og stoppe madspild enkelt, og hvor man selv føler, at man kan gøre en forskel, uden at det er vildt kompliceret. Og hvor mange æbler skal man så komme med for at kunne ende med at få en flaske cider? Jamen, man skal komme med 20 kilo, og som betaling for det, så får man sådan en Decideret aarhusiansk cider, som er lavet på haveæblerne her i, her i Aarhus. Hvis man nu godt kunne tænke sig at komme med sine æbler, hvordan foregår det? Jamen, så kan du for eksempel vælge at komme herind, Rå Aarhus, hvor du har dine æbler med i en kasse, og så bliver de vejet. Og så skal du skrive under på dit navn og dine informationer, og så får du et bevis på, at du har afleveret 20 kilo æbler. Og så når du så kommer til foråret, så får du simpelthen din cider her. Altså, vi synes jo bare sådan et initiativ her, det er sindssygt fedt, fordi at vi både er nogle virksomheder, som går sammen om at hjælpe hinanden med at blive bedre til det, vi gør, men også fordi, at vi virkelig går ind og tager fat på noget, hvor der virkelig er meget spild. Og det er jo helt vanvittigt, at 5 millioner kilo æbler går til spilde i danske haver hvert år. Og hvor mange æbler forventer I, at I kan samle sammen her i Aarhus i år? Jamen, det er jo det store spørgsmål, fordi sidste år i København, der samlede de 800 kilo. Men Cornelius fra Decideret Cider fortalte os, at i år er et rigtig godt æbleår. Så vi mener, at vi kan samle et ton her i Aarhus. Og vi håber selvfølgelig bare på, at der er vildt mange, der har lyst til at komme hernede i vores lille bitte lokale og indlevere æbler. Og jeg håber lidt, at vi kommer til at drukne i æbler. Vi tager det meget, som det kommer, og så er vi sikre på, at vi nok skal løse det her ton æbler, hvis det så er det, der når at komme. Vi skal nok komme og redde jer, hvis det er. Ja, det ved jeg godt. Det er godt. Ja.